Hej, og velkommen til studiet Øge Love News, kærlighedskilden. I dag vil vi se nærmere på breaking news med, og interviews med både skuespillere og arbejdere. Det bliver et stativ. Hej, og velkommen til Øge Love News. I dag har vi Jonas i studiet. Jonas, kan du fortælle os lidt om, hvordan kærlighedslivet er på skolen? Kærlighedslivet på skolen? Ja. Der er rigtig meget kærlighed på skolen. Der er rigtig, rigtig meget. Kan du ud? Ja, jeg kan godt udlige det. Det er som at det hænger i luften. Hver gang man går ud, så bliver man sådan helt varm. Det lyder godt. Men det er simpelthen helt vildt dejligt. Ja. Er du glad for at lære elever og selv i skolen og omgivet? Så lære elever? Jo, der er mange elever. Ja. Og jeg får mange nye venner og bekendtskaber, så det er rart nok. Hvad med lærerne, de er friske og sådan noget. Det er ikke sådan, at vi får den efter normalt skole, hvor folk bare er rigtig kedelige. Og... Nej. Nej, det er rigtig dejligt. Ja, hvordan er kærligheden? Jeg skal lige huske at fremhæve Kasper Lammer, der er vores springlærer. Han er rigtig god. Ja. Jamen, det er jeg enig med dig. Ja. To the studio. Det her. Til breaking news. Mit navn er Ole, og vi har lige hørt noget sladder fra et anonym tip ude på gaden, hvor de har sagt, at der er hore. Hvor der er to, der ligger hore inde på det. Lad os tjekke det ud. Hvad fanden? Hvordan var det? Hvad kan man? Hvad? Hvad? Back to the studio. Hey. Og velkommen til studiet. Jeg har Fried Noodles med i studiet i dag. Det er Fried Noodles. Så. Ja, hvordan er kærlighedslivet på skolen? Det er sgu fucking fedt, du ved. Altså, vi alle sammen, vi har bare den der energi, og det giver virkelig et godt humør, når selv de grå dage, du ved. Godt kick. Ja. Okay, er du glad for at lære elever og selv i skolen? Ja, selvfølgelig. Lærerne, de er bare awesome, du ved. Altså, jeg elsker dem, især live. Ja, det lyder godt. Hvordan er kærligheden mellem skuespillere og sådan noget? Skuespillere? Jamen, vi spreder den positive energi, så vi alle sammen har godt humør, og det er godt. Og god connection. Ja, god connection. I er glade for hinanden. Ja. Jamen, jeg har hørt Fried Noodles. Det er et ret eksklusivt navn. Mm. Hvordan?